Og du skal ikke Så er vi ude og køre på White Beach med en rigtig flink cykelmand, som cykler os hen til Red Pirates, hvor vi kender hende. Mor Oscar og mor Nettina og mor Papa. Her der er Villa Camilla, det var her vi boede. Her der er udsigten til den anden side. Du kan se vandet derude. Meget flot vand. Her der er Kokoloko, hvor vi har spist en masse morgenmad og pandekager. Og så ligger der nogle både hernede, hvor vi Oscar og Nettina har leget. Er det sjovt at lege nede ved båden, Oscar? Ja. Hvad er det sjoveste? Det er bare at springe rundt på bådene. Ja, og lege, at man er pirater og sådan noget. Her ligger 357, så kan man få rigtig god kaffe og morgenmad. Det er rigtig dejligt. Så ved vi fremme, kan vi se, at der er en masse ude at bade. Dejligt vand klokken 9 om morgenen. Det er drønvarmt, så det er bare med at komme ud og bade. Hej hej.